er eders friherre, eders baron, eders herre. Hun får intet hedde jomfru længere. Det er alt for lidet for mig. Der skal være stor beskaffenhed hos den, som jeg vil have. Så får baronen ikke tage mig, for jeg er jomfru. Ikke så. Eders fader er greve. Eders broder er greve. Hvor kan I da være jomfru? Holder hun ikke meget af mig? Jo vist, og mest når I er allerlængst fra mig. Ja, hun skal og heller ikke gøre det forgæves. Jeg har så mange smukke diamanter, guld og skønne perler. Dem skal den her sidde og rave ud i. Ikke blive borte. Min herre baron, før end vi kommer sammen, så får jeg sige ed og ret sandhed. På det, at der ikke skal komme pik imellem os. Først, så får I slet intet med mig. Det har ingen fare. Jeg har nok for os begge. Men jeg vil være gruelig prægtig, lækker og vel, og gider godt haft selskab. Ja. Når vi får være på landet et år eller halvanden, så går det nok af sig selv. Men jeg er mægtig fri opfød, og gider gerne tale med enhver, kan ske fortryde på det. Ej, så men lidt går hen. Siden hun ikke kun intet leger bort, eller giver bort, det skal fortryde mig. Det har været os så hårdt og farligt at erhverve.